Jeg sagde jo ja til at gå i byen hver eneste weekend, og indirekte sagde jeg også ja til at få et blackout. Jeg har et meget stramt forhold til alkohol. Det har bare haft rigtig negativ indflydelse på mit liv indtil nu, hvor jeg har vågnet op og haft blackout og ikke vidst, hvad der er sket. Jeg når ikke det fint! Dengang, hvor jeg drak mig fuld, der var det lidt sådan en ond spiral, jeg var inde i hver eneste uge. Mine veninder har nogle gange sagt, at det var som om det var sådan en dæmon, der overtog mig. Og var sådan lidt svært at komme i kontakt med. Så jeg har jo prøvet en del gange at vågne op ved siden af en fyr. Måske i hans lejlighed. Og ikke kunne huske, hvordan vi var kommet hjem sammen, eller om vi havde været sammen seksuelt. Og ikke turde spørge om det, fordi jeg synes, det var pinligt, at jeg var blevet så fuld, at jeg ikke kunne huske det. Og så brugte jeg ligesom søndagen på at snakke med mine veninder og mine forældre om, hvor dårligt jeg havde det, og prøvede at finde ud af, skal jeg nu drikke igen næste weekend? Jamen, nu bliver det godt den her gang, og nu skal jeg redde det hele hjem igen og bare finde ud af, nu kan jeg faktisk godt finde ud af det her. Men gang på gang var det bare et nederlag, hvor jeg fandt ud af, at jeg kan bare ikke finde ud af at drikke. Yeah. En af de værste tidspunkter, det var dengang, hvor jeg vågnede på Rigshospitalet, og ikke anede, hvorfor jeg var der, og ikke havde min telefon eller noget som helst. Jeg fandt ud af, at der var nogle folk, der havde fundet mig på gaden, hvor de ikke kunne komme i kontakt med mig, som så havde ringet efter en ambulance. Det var bare aldrig endt så galt, som det gjorde dengang, fordi jeg tror, at andre gange har der været nogen ligesom, til at gribe mig, men det var der bare ikke her. Og der tog jeg så dagen efter sådan en test på nettet sådan for alkoholisme, og jeg tænkte sådan, ej, det er jo sådan noget, hvis man ikke kan lade være med at drikke, og man skal have alkohol om morgenen og sådan nogle ting. Men jeg fandt faktisk ud af, at alkoholisme også er, når man føler det her kontroltab, og man ikke kan identificere sig med de ting, man gør, når man er fuld. Det har jo været min største skam i livet, kan man sige. Og jeg har skammet mig ekstremt over de her ting, som jeg har gjort, og den her person, som jeg følte, jeg var blevet. Nu bruger jeg bare mine weekender på at hygge mig med mine veninder og med min familie og med mig selv. Så det, at jeg italesætter min skam, det håber jeg i hvert fald kan bidrage til, at der er nogle andre, som der ikke vil føle den her skam lige så slemt og ikke vil ende med at have det lige så psykisk dårligt, som jeg endte med at have det.